Jeg er i gang med at digitalisere nogle plader fra 1915 og 16, som er lavet af pap. Det er såkaldte instantaneous plader. Se. De er så lavet af pap, og så er de belagt med voks. Så har den været fuldstændig glat, og så har man selv på en gammel optagemaskine selv skåret pladen. Den er skåret indfra og ud. Hvordan må det lyde? Her har vi vores pladespiller. Det er en SME model 15. Til formål har jeg forskellige typer nåle, som man kan skifte ud. Vi skal op og køre 95 omdrejninger. Har lige en pensel her, lige fjerner det værste fnuller. Så går vi i optagelse her. Så kører den.